skal lave en lille video om, hvad vi laver her. Det er bare sådan en lille sjov switchmode converter. Der får noget 12 volt ind, og så kan man se her, der er rigtig få viklinger på primæren, og rigtig, rigtig mange viklinger på sekundæren. Jeg er faktisk nødt til at have en ordentlig stak. Det her det er 1000 volt diode, der er altså nødt til at have en god stak af i serie, for ikke at brænde dem af. Det her det er 1 megaohms modstanden. Det er faktisk min spændingsmåling til mit feedback-kredsløb. Jeg har også strømmålinger her på source-modstandene på mine fætter, som så kører i push-pull halvbro, og det er en almindelig TL494, super klassisk converter. Så hvad har vi så her? Så her har vi nogle volt. Nu har jeg, nu, hvad hedder det, det her det er så et 1000-1 probe, som jeg har foran de rigtig godt gammelt højspændingsmeter her. Og lad os prøve noget sjovt. Det er bare at loade den her med en 1 megaohms modstand. Den her 1 megaohms modstand kan jo ikke tåle spændingen, ikke? Så lad os se engang, hvad der sker, når vi tænder her, ikke? Så, så her har vi så et input. 12 volt og 1 ampere. Vi har næsten 2000 volt, ikke? Så vi kigger lidt nærmere på den der 1 megaohms modstand, så den er godt i gang med at ryge. Den bliver selvfølgelig varm, ikke? Nå, det var en hold, der ikke så længe, så holdt den op med at ryge. Men må ikke det er, fordi at den maling bare brændte af. Den trækker i hvert fald stadigvæk den samme effekt, så det er meget fint. Så her går der altså 12 watt. Det er jo utroligt, så længe den holder til det, må jeg sige. Og nu er vi faldet til 8-9 watt. Og der er jo stadigvæk 2000 volt over modstanden her. Så der ryger der nogle watt igennem her, så det er meget dejligt. Og ja, så kan man sådan set se her, hvor mange watt vi snakker om her. Det er jo godt nok input watt, men den er meget høj virkningsgrad, den her converter her. Så det hele, det skulle gerne ryge ud derud. Man kan også sætte fingrene på fætterne her, og så kan man mærke, at de er iskolde. Det her, det er jo lavet ordentligt. Jeg har også et lille lækkert tænde- og slukke kredsløb lavet her på fætterne, så det er rigtig fint. Jeg tror, den her modstand den er ved at være brændt over nu. For nu faldt strømmen den her. Ah, den er begyndt at blive lidt hvid og sjov. Der kommer ikke rigtig mere røg. Jeg tør ikke rigtig røre ved det her, fordi det er 2000 volt, så nu holder fingrene væk her. Skal vi lege lidt mere med det her? Prøv at tænde. Nu har jeg lavet en lille bitte kortlutning her.